Vi kör på. Ja, vad är lycka för dig? Lykke. Gift og kiss. Jamen, lykke, det kan være mange ting. Det kan være ting, som ingenting har med ingenting koster. Altså, Ingen materielle. Det kan være lykke, fordi man har det godt, og man har et godt job, man har en god familie, man Ja. har... Men när känner du dig lycklig? Når du er sammen med mig. Det tænker jeg ikke så meget over på. Du brukar inte tänka på det? Nej. Nej. Hvis man har det godt, og nu er vi på en rejse i dag. Okej. Ja. Vi er sammen med nogle mennesker, som man godt kan lide at være sammen med. Okej, ja. Men vad betyder familjen för dig? Är det viktigt med familjen? Det betyder, familien, det er jo ens netværk. Derfor familien betyder jo meget. Det gör det? Uden sin familie, der kan man jo nemt blive alene. Okej, ja. Och vad anser du vara din kultur? Är kultur viktigt i ditt liv? Altså, kultur er jo ens baggrund. Så hvis du ikke ved, hvor du kommer fra, så ved du heller ikke, hvor du skal hen. Är det viktigt att veta var man kommer ifrån? Ja. Ja. Derfor er Okej. kultur vigtigt. Ja. Kultur er også... Det kan jo være et maleri af en kunstner, så står man og kigger på det, så står der 4 mennesker og kigger på den. Og så ser de alle sammen noget forskelligt, og så kommer man til at tale om det og diskutere om det. Ja. Ja. Och så var sista fråga här då. Känner du dig rik? Om jeg er rig? Ja, Känner du dig rik? Ja. Nej, Du gör det? Tänkte, det kan vara ju... Ikke, men altså, jeg har en god hyre. Men när jag säger så tänker du på pengar då? Är det materiellt? Jamen, altså, rig. Altså, vi måler jo som regel rigdom i materielle ting. Okej, ja. Men altså, rigdom kan være mange ting, og rigdom kan også være en kombination af Precis, det var det jag et godt tänkte. liv og mange ting. Men altså, hvis man skal måle rigdom i penge, så er jeg ikke rig. Nej. Nej, okej. Ja. Så skal du være rig. Ja. Okej, tack så Jeg har det, mycket. jeg skal bruge.